til stationen, præger en hyrevogn. Føler sig godt tilfreds med mand for oven. Køber blomster og smutter ind i hans nye hjem. Ingen svarer, men han opdager døren står på klem. Han åbner, går ind i det syn af hans kvinde, men han kan høre en lyd, der får hans hoved til at vende. Et pigeskrig fra værelset ved siden af. Han løber ind og flår døren op for at opdage, at hans kvinde ikke er nok i en. Hun nedlægger hans ind, imens en anden mand spreder hendes ben. Det tager ham ikke længe at finde en køkkenkniv. Hiver manden ned på gulvet og ender hans liv. Han der ved med at stikke bladet i brystet på ham, til han til sidst ikke kan mærke sin egen arm. Kvinden skriger en sidste gang grød kval. Han tager fat i hendes arm og smider hende fra 5. sal. Et liv der vender på et splitsekund. I en fucked up verden, hvor alting gør ondt. I mørk korridor, der lukker dig ind. I et sort destrueret sind. Han sluger klumpen i halsen, imens han ser ud på verden med tårer i hjørnet. Havde det kan til Gud. Han mente skal det end, må det end. Han mærker vind. Han fælder tår for alt de drømmer om hende. Han mærker klumpen i halsen stille kom op igen. Holder den tilbage, mens han prøver at holde smerten ind. Han ser på hende, tænker på det sidste valg, at han skulle hoppe igennem ruden i det sidste fald. Han skriger af hende, da hun hårdt rammer jorden, men smerten af hendes død, den er alt for stor. Så han ser på køkkenkniven, der ligger ensmurt i blod. Griber fat i den og skubber bladet ind under hans hoved. Han falder om med tår på hans kind, en kniv i højre hånd og et tab af hans kvinde. Nu er alle væk og hjertet banker i mit bryst. Det gør sådan på mig, for han var ikke nok til hendes lyst. Et liv der vender på et splitsekund. I en fucked up verden, hvor alting gør ondt. I mørk korridor, der lukker dig ind. I et sort destrueret sind. Et liv der vender på et splitsekund. I en fucked up verden, hvor alting gør ondt. I mørk korridor, der lukker dig ind. I et sort destrueret sind.